Vi er så vant til at kunne måle og veje alting. Vi har diagnoser for alverdens fysiske og psykiske skavanker. Men når det kommer til det åndelige, så er det sådan uhåndgribeligt på en eller anden måde. Og det er til trods for, at åndelige oplevelser nogle gange kan føre til meget håndgribelige forandringer. Vi har samlet 3 høje borde, 4 kopper kaffe og 3 interessante historier om mennesker, der har oplevet, at deres syn på verden er blevet forandret igennem en åndelig oplevelse. Det her med at få sit syn på verden forandret er ikke helt så let, som det lyder til. Vi er alle sammen i en eller anden forstand vokset op i en sammenhæng, hvor vi har fået moral og værdier og grundlæggende overbevisninger indprintet helt fra fødslen af. De grundlæggende overbevisninger er med til at diktere vores meninger om stort set alting fra politik til sex til økologisk landbrug. Hvad det end måtte være, så ligger der en eller anden form for reference tilbage til vores grundlæggende overbevisning. Men nogle gange så sker der altså noget, som rykker ved nogle af de her grundlæggende overbevisninger. Og her i studiet har vi 3 historier. En tidligere muslim, der er blevet en kristen. En mand, der i 47 år har gået med en dyne af skyld omkring sig. Og så helt almindelige danske Emma, der voksede op i et ærreligiøst hjem, men som valgte sin kæreste fra, fordi hun gerne ville forfølge troen. Mossen, du voksede op i Iran i en muslimsk familie. Du blev soldat, var med i krigen, flygtet fra krigen der og kom til Danmark. I dag så er du en kristen. Hvordan er det gået til? Ja, jeg mødte Guds kærlighed. Jeg oplevede faktisk Guds kærlighed. Hvordan møder man Guds kærlighed? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er, før jeg blev kristen, jeg var bange for Gud. Da jeg læste Koranen, så for mig Gud var en uhyre, som det straffede hele tiden. Og jeg var faktisk bange hele tiden for at ikke gøre noget forkert. Men da jeg begyndte at læse Bibelen, så gik det op for mig, at Gud, han står ikke der og straffer os. Vi er hans børn. Så bare ved at læse Bibelen, så begynder du at opdage, at der ligesom er en forskel. Stor kærlighed også. Ja. Ja. Men hvordan kan det være, at du får den oplevelse? Jeg kender mange, der har læst Bibelen, som ikke lige har haft den der oplevelse. Det kan godt være, at de ikke har Helligånden med sig. Så jeg bad om det. Jeg læste også Bibelen i starten, men jeg kunne ikke forstå det. Men jeg bad om Gud at hjælpe mig. Giv mig den stykke, så man kan forstå, hvad det står i Bibelen. Så fik jeg det. Men hvordan kan det være, at du vågede at gøre det? Du var muslim. Hvorfor gav du dig overhovedet kast med at begynde at læse Bibelen og ovenkøbe og bede Gud om at åbne den for dig? Jeg havde den fornemmelse, at jeg skal tro på Jesus Kristus. Jeg skulle læse den bibel, som det stod i mit hjem i lang tid. Jeg skal gå i gang. Så det var så bare sådan indre? Ja. Altså, det var ligesom, at jeg var valgt at blive kristen. Mm-hmm. Hvordan har det forandret dig? Jeg er blevet meget mere rolig kærlighed. Eller kærlig. Jeg tilgiver med det samme. Jeg går ikke bagom had. Jeg har smidt alt det had, jeg havde i mit hjerte. Og kom videre med mit liv. Som det står i Bibelen, du skal tilgive, for at blive tilgivet. Okay. Tak skal du have, Mossen. Vi vender tilbage igen lidt senere. Emma, ja. Du voksede så op i et hjem, hvor at tro ikke spillede den helt store rolle. Mm. Så mødte du en fyr, der blev din kæreste, og der må du ligesom tage troen med i købet. Ja. Og du tænkte ligesom, altså en bøn kan man da altid bede og gå lidt med i kirke, så du tog det ikke helt så alvorligt. Nej. Og så alligevel, så endte det med at blive ganske alvorligt. Mm. Hvad var det lige, der skete der i den der proces? Altså, jeg havde sagt ja til Gud. Uden rigtig at vide, hvad det var, jeg havde sagt ja til, for at være helt ærlig. Men når man vælger Gud, så gør han også arbejdet for dig. Så jeg oplevede jo på et tidspunkt, at det var faktisk min daværende kæreste, jeg havde valgt, og ikke Gud. For jeg havde valgt Gud på grund af min kæreste. Ja, men det kan vi lige vende tilbage til et øjeblik. Men lige der, hvor du så opdager, at troen faktisk er seriøs. Du har tidligere beskrevet det som om, at dit liv fik farver. Ja. Prøv lige at uddybe det. Ja, men altså det er som om, man vågner fra sådan en dyb søvn, som jeg så havde haft i 21 år. Og som du siger også, at alting lige pludselig fik farve. Men det lyder altså lidt vildt, undskyld jeg siger det, at dine første 21 år skulle være sådan en søvnperiode, og nu får det farve, og det lyder som et LSD-trip, du er på, ikke? Ja. Mener du virkelig det, at
at det var som at vågne fra en søvn. Ja, altså det er det jo ikke længere, fordi nu har jeg vendet mig til, at det er sådan her, at virkeligheden er sådan, men jo, jeg vil sige, at det er virkelig som at vågne op og sige, nå, det er sådan her tingene er, det, og lige pludselig at få sådan en lethed og fred over sig, at nå ja, jeg kan faktisk ånde igen, og jeg kan, som også sådan også talte om, altså at man er tilgivet lige pludselig, og ja. Men hvad er den største forskel på dengang og så nu? Jeg tror, det er, at jeg ikke er alene. Jeg har altid følt, eller jeg tror, det er meget, altså i den danske kultur, at vi føler os meget sådan alene, og vi bærer ligesom ansvaret for os selv helt alene. Og det er jo, og så når man finder Gud, så er det helt omvendt, fordi Gud har en del af ansvaret for os. Og så er du ikke alene længere, så nej, sig, føler du. Jeg godt, skal ikke kæmpe alene i hvert fald. Emma, jeg er lige nødt til at få lidt mere styr på, ligesom den her 21-årige søvn, tornerosesøvn næsten, og så bliver det hele farver lige pludselig, selvom du så siger, du venter lidt mere til det. Ja. Hvis du nu følger med mig herover til de her fine tavler her, så skal du se, så har vi her, der skriver jeg sådan lige før, med en meget fin overskrift her, og så her, der skriver jeg efter. Mens jeg nu går hen og snakker med mine andre gæster, så synes jeg, at det kunne være rigtig fint, hvis du kunne give nogle stikord på, hvordan dit liv var før søvnmæssigt, den her sag. bundærligt, og hvordan du beskriver dit liv i dag, forhåbentlig bundærligt. Værsgo, Emma. Tak. Vi vender tilbage til dig. I mellemtiden, så bevæger vi os herover til Ole. Ja. Ole, hvor gammel er det, du er i dag? Jeg er 72. Ja. I 47 år, så gik du med en meget stor skyld over noget, du havde gjort. Ja. Hvad var det, du havde gjort? Jeg havde slået to mennesker ihjel, jo. Altså, det var ikke noget, jeg gjorde med vilje, men det skete bare. Hvordan skete det? Det skete ved en bilulykke, hvor jeg kørte spiritus på virket. Og havde for meget fart på, og så mistede jeg hatten over bilen. Bilen blev flået fra hinanden i to dele, og så havde jeg to unge mennesker med på bagsædet. Min gudsøn og hans kæreste, som jo var nybagt mor, de bare stod ihjel på stedet, begge to. Og der var ikke sket noget som helst med mig. Intet. Hvordan, det lyder næsten svært at stille spørgsmål, hvordan du havde det bagefter. Kan du beskrive det? Ja, det kan jeg sådan set godt, fordi i den første stykke tid, der gik jeg ligesom i en slags søvne. Jeg kunne ikke forstå, hvad der var sket, og jeg bebrejdede mig selv det hele tiden. Men det er jo sådan i verden, du kan ikke lave tingene om, der er sket. Og jeg begyndte at spekulere meget på, nu havde Gud slået hånden af mig. Altså det her, det kunne ikke tilgives. Og jeg kunne heller ikke tilgive mig selv. Så hvordan skulle Gud tilgive mig? Jeg forstod det ikke rigtigt. Og den skyldfølelse har jeg så boet på i 47 år. Og skyldfølelsen, det er jo endda forøget af, at din mor ikke kunne bære skylden på dine vegne. Det er korrekt. Hun fik jo et dårligt råd fra en gudsperson. Fra en præst? Fra en præst, ja, om at det var hendes synder, jeg skulle straffes for. For det stod der jo i Mosebøgerne en del om. Der står selvfølgelig også noget andet et andet sted, men det havde hun ikke set. Mm-hmm. Og hun kunne så ikke bære den her skyld, og gik ud og tog sit eget liv. Så hun tog simpelthen, begik selvmord? Hun begik selvmord, ja. Det må du så leve med i 47 år. Ja. Hvordan levede du med det? Jamen, jeg havde mange depressioner. Jeg havde mange down-perioder, hvor jeg var helt nede i undergrunden, og hvor jeg tænkte, nu kan det være lige meget, nu kan jeg lige skal tage mit eget liv, fordi hvad skulle jeg leve for? Altså, jeg kunne ikke gå med den her skyldfølelse og have det dårligt med mig selv, og have det dårligt med mine omgivelser i øvrigt også, fordi det påvirkede jo også dem jo. Så skete der noget for 2 år siden. Hvad var det? Der skete det, at jeg var i kirke heroppe, eller i min kirke, som det hedder. Og der var der så en periode, vi havde noget gruppearbejde, og hvor præsten talte om tilgivelse. Og jeg tænkte, nå, tilgivelse, det er jo lige det, jeg har brug for. Og vi bad faktisk i den her gruppe om tilgivelse, ikke om speciel tilgivelse for mig, men jeg fik det. Jeg fik den her, jeg blev ligesom fyldt med et eller andet. Hvordan? Hvad skete der? Der skete det, at jeg fik en lethed i kroppen. Den der tyngde, jeg havde før, den var væk. Altså lige pludselig fra det ene øjeblik til det andet? Fra det ene øjeblik til det andet, ja. Og det er ligesom om jeg svævede, og jeg tænkte, så vidste jeg, at Gud havde tilgivet mig. Jeg vidste, at nu var det tilgivelsen, jeg havde fået. Jeg havde selvfølgelig haft den længe,
men forstod det bare ikke rigtigt. Nu forstod jeg det, nu vidste jeg, hvad det var. Og den her lettelse, det var fantastisk, det var en forventning faktisk. Hvorfor skulle der gå 47 år, før du nåede til det punkt? Ja, så det er jo et godt spørgsmål, men 47 år, det er måske fordi, jeg ikke har været søgende nok. Altså, jeg kom i en kirke, som var lidt kedelig, altså, og det har jeg så gjort i 47 år, men da min hustru som døde, så tænkte jeg, at jeg må finde et sted tilbage til mine gamle rødder, for da jeg var ung knægt. Og så søgte jeg jo på nettet og fandt kirken i Kulturcenteret. Så fandt du en frikirke, som du selv kom fra? Ja, og så kørte jeg derud og tænkte, nu vil jeg prøve det her, fordi jeg kendte det jo til det. Mm. Men du oplevede ganske enkelt på et øjeblik, fra det ene øjeblik til det andet, at du var tilgivet. Ja. Hvordan har det forandret dit liv? Det har forandret mit liv, at nu har jeg jo en far, jeg kan bede til. En far, som også hører med bøn, fordi jeg har mange bønsfar siden. Jeg har en lettelse, jeg har nogen, jeg kan tale med, jeg har nogen, jeg kan bede til, og jeg har noget, jeg kan tro på. Hmm. Ole, vil du følge med mig herover til Mosen? Mm-hmm. Mosen og Ole, I er to meget forskellige mennesker. Jeg tror ikke, I kender hinanden. I vil ikke møde hinanden før. Nej. Man kan sige, at du kommer fra Iran, vokser op i en muslimsk familie nu her i Danmark. Ole, bornholmer, pære dansk, det er bornholmer jo selvfølgelig. Ja, okay, ja. Absolut. I har fået jeres syn på jer selv forandret. I har fået jeres syn på Gud forandret. Har det også forandret jeres syn på hinanden, på andre mennesker? Ja, det har det i hvert fald. Ja. Det er det da. Hvordan ser du anderledes på mennesker i dag? Altså, jeg kigger med kærlighed til de andre mennesker. Altså, før tiden, jeg adskilte mennesker. Okay, de er onde. De er nogle banditter. Eller de er nogle søde og rare mennesker. Nej, det er det ikke for mig nu. Alle mennesker er ens. Og så, ens i hvilken forstand? De er Guds børn, og jeg vil ikke adskille dem. Altså, men det lyder meget, altså det lyder meget sødt og smukt og flot, at alle er ens, og alle, du elsker alle mennesker osv., men du kommer jo selv fra et land, hvor der har været krig, og du har selv været i krig, og du har angriveligt set mange forfærdelige ting der. Er alle mennesker virkelig Guds børn, der skal elskes? Absolut. Jeg var i mørke dengang, men det er jeg ikke mere. Jeg er i lys nu. Altså, hvis jeg var kristen dengang, så ville jeg absolut ikke gå til krig. Mm-hmm. Det ville jeg absolut ikke. Hvad tænker du om Ole her? Ole har fortalt os om en skrækkelig episode i hans liv, eller ikke episode, en skrækkelig hændelse i hans liv, hvor han slog to mennesker ihjel. Hvordan påvirker det dit syn på Ole? Det er rigtig, rigtig hårdt faktisk at tage de andres liv. Det er da det værste, der kan ske for en. Så kan man ikke tilgive sig selv. Men jeg synes, Ole han er en stærk person, som han har tilgivet sig selv og kom videre med sit liv. Det er det Gud, han vil have. Ole, du kender jo så ikke Mosen, men han kommer fra Iran til Danmark. Ja. Hvad tænker du om ham? Altså, nu tænker jeg på, som Mosen siger, at han er jo Guds barn, ligesom jeg er. Men sådan har jeg jo ikke altid haft det. Hvordan ville du have tænkt før? Før der tænkte jeg, jamen han er jo muslim, ikke? Han er jo en slem person. Altså han er i hvert fald en person, som jeg gerne vil lave om på, hvis jeg kunne. Men jeg ved også, hvor svært det kan være at lave om på en muslim. Så hvis Mose nu stadigvæk havde været en muslim, hvordan ville dit forhold til ham så have været anderledes? Indtil jeg havde snakket med ham, ja. Hvis jeg ikke havde snakket med Mosen, så ville mit forhold være sådan, at jeg ville tage afstand fra ham. Men hvorfor? Fordi han er muslim. Fordi han ikke tror på Gud. Han tror ikke på Jesus, sådan som jeg gør det. Mm. Og derfor, men gør det ham til mindre værdig? Nej, det gør det ikke. Altså, i min verden, der vil han stadigvæk være Guds barn. Men jeg tror nok ikke, jeg vil involvere mig i ham. Fordi du er bange for ham? Fordi jeg er bange for ham, ja. Ja. Og i dag, hvor han så... Det her med, at du er bange for ham... Ja. Jeg tænker på, med din historie, din baggrund, det du oplevede at blive fri for den her skyld. Ja. Hvis han nu var muslim, og han havde bar på noget skyld, og der måske var grund til at være bange for ham, hvad vil du så sige til ham? Jeg vil sige, nu skal du høre, Mosen. Jeg har en Gud, som er kærlig, og som vil tilgive dig. Og hvis han så siger til dig, jeg vil gerne holde fast i min egen Gud, ja. Hvad havde du så at kunne give til ham? Så jeg kunne give, jeg kunne sige, jeg kan uanset hvad du vil, så vil jeg gerne bede for dig. Og så må det jo så komme an på Guds styrke, Guds prøve. Mm. Jeres syn på andre mennesker, det er så forandrer sig. I hvert fald så hører jeg dig, Mosen, sige, at du har en kærlighed til alle mennesker.
Det, du, jeg hører dig sige, Ole, det er, at det har du også, men du erkender også, der er forbehold over for folk fra andre religioner, ja, hvis man kan sige det sådan. Den oplevelse, som I to har haft i forhold til at opleve tilgivelse, og det i forhold til at få et nyt perspektiv, har det forandret jeres syn på også den, sådan den store verden med flygtninge, der kommer til Danmark, og alle de ting, der sker, giver det jer en anden måde at møde verdens problemer på? Altså det vil jeg sige, det gør det faktisk. Fordi ja, jeg får øjnene op for, at vi er jo mennesker i Guds billede alle sammen. Og jeg vil gerne bede for dem alle sammen, hvis jeg kan, og jeg gør det også. Ja. Så på den måde kan man sige, at mit syn på omverdenen har forandret sig meget. Mm. Efter jeg har fået tilgivelse, efter jeg har mærket tilgivelsen for Gud. Mm. Og hvad med dig, Mosen? Absolut. Jeg har selv været der, og jeg ved det, hvordan de har det nu. Mm. De mennesker, som de er på flugt. Og jeg er pædagog nu. Jeg hjælper nogle mennesker, som der har brug for hjælp. Mm. Det er fordi, jeg har selv oplevet det, hvordan det er at have brug for hjælp. Mm. Og så jeg har fået hjælp af Danmark og danskerne, dengang jeg havde brug for hjælp. Nu hjælper jeg nogle andre mennesker, som har brug for hjælp. Mm. Godt. Tak skal I. Ja, Emma, du har forskrevet lidt her, kan jeg se. Ja. Og dit 21 år i dvale, han har sagt, i søvn, det ser ikke sådan super godt ud. Nej. Hvad er det, du har skrevet der? Altså, det er jo meget, hvad kan man sige, ekstremt selvfølgelig, men det er for ligesom at få forskellen rigtig godt med. Ja, for der må have været noget mere der har været lyst gode og godt ting, og farve her også. Jeg har været en meget glad menneske generelt. Så, ja. Så det, men ja, det er negativt så? Det er ja, det, du har skrevet. Det er negative, de det, negative før. Ting, og det ja, er blevet til. Ja. Altså, hvor meget troen egentlig har hjulpet mig ja, til det bedre. Og de hænger egentlig meget sammen. Altså, man kan også sige, at det er nogle af de ting, som Gud har helet, og som han har taget ud af mit hjerte. Og hvis du skulle fremhæve en enkelt ting på den her, hvad skulle det være, som har forandret sig fra her og så herover til? Må jeg fremhæve to ting? Ja, det er i orden. Ensomhed, det her med at være alene om alting og om alle beslutninger for eksempel. Og så at være på flugt, hele tiden søge efter noget, eller ikke føle, at man har fundet det rette endnu. Og sådan, men man bare, nu kan jeg bare hvile i mig selv og bare have fred, som jeg så skrev. Mm. Ja. Det lyder jo flot. Følg lige med mig herover, Emma. Ja. Mosen, kan du ikke også komme her og join os her ved bordet her? Det lyder jo virkelig fint, hvad der er sket, både for jer begge to. Du elsker alle mennesker. Det er jo fantastisk. Og Emma, du er gået fra mørke til lys i bogstaveligste forstand, vågn op for dvalen. Er det her sådan et midlertidigt kick, som I har oplevet? Eller er det noget, som har stået på i flere år? Det håber jeg ikke, at det bare er midlertidigt. Nej. Hvor lang tid har du oplevet, at det ligesom har bevæget sig det her? Jamen altså, jeg er faktisk meget grøn. Altså, jeg blev kristen sidste år. Uh-huh. Så ja, et betyder det så, at livet har været en dans på roser lige siden? Nej, det har det ikke. Når man vælger Gud, så vælger man også at se sig selv i spejlet. Og det kan være rigtig svært. Men det gode er, at vi kan se os selv i spejlet og se alle de fejl, vi har, og så at vi får noget. Altså at Gud siger, men jeg elsker dig alligevel. Hvad er det sværeste, du har gået igennem det seneste år? Jamen, jeg har faktisk været igennem en depression. Og det var simpelthen fordi, som jeg sagde, jeg var på flugt, og jeg har løbet afsted og prøvet at frelse mig selv. Og prøvet at klare alting selv. Og da det gik op for mig, det kunne jeg ikke. Så skulle jeg lige igennem sådan en mørk tid, for ligesom at sige, okay, Gud, jeg har forstået, at det er dig, der styrer det, og at jeg kan klare mig uden dig og din styrke. Og i den der mørke tid, var den så alligevel med lys og håb, eller hvordan? Eller det var kom, den bare mørk? Den var meget mørk og meget smertefuld, men altså lyset var jo på den anden side af tunnelen. Mm-hmm. så ja, så nogle gange skal vi igennem smerte, tror jeg. Mosen, hvor lang tid siden er det, du blev en kristen? Godt og vel 2 år siden. Ja. Hvordan kan du vide, om det her det holder? Det er 100% sikker på. Hvordan kan du være det? Jeg kan mærke det i mit hjerte. Mm. Og så jeg kan aldrig finde på at vende ryggen mod Jesus. Mm. Det kan jeg ikke. Og den kærlighed, jeg har fået, jeg kan mærke det hele tiden. Men altså, hvad nu hvis du så får en depression, eller det bliver mørke, eller du finder ud af, at... Tro mig, i de sidste 2 år, Gud har sat mig på nogle prøver. Mm. Det er det værste.
som man kan overhovedet ikke forestille sig ved at bestå. Men det er kun fordi, jeg har Guds kærlighed. Så dit verdensbillede, det har forandret sig? 100%. Ja. Tusind tak skal I have, fordi at I ville medvirke. Det var rigtig dejligt. Også tak til dig, Ole. Du har været med i et program, hvor vi har talt om vores verdensbillede, vores helt grundlæggende indstilling til verden omkring os, der kan blive forandret eller udfordret af en åndelig oplevelse. Livet, det er stort, verden, den er rig, men åbenbart er det her uhåndterbare eller det uhåndgribelige åndelige i stand til at kunne give os nogle meget håndgribelige forandringer. I hvert fald i dag, så har du fået tre forskellige historier med inspiration til, at måske er det muligt for selv os meget hårdkogte, rationelle mennesker at opleve, at livet kan tage en helt ny drejning lige pludselig. Tak for i dag, og have en fortsat god dag.